Har du simpelthen? Har du simpelthen? Var det ikke den ud? Jo. Er du Harbo Simpel? Du ved, hvor Rudolf er. Okay. Kan du fortælle os, hvor hun er? Rejlis? Hvor er hun? Du vil fortælle det til os. Du vil have, at vi skal gå igennem hvad? Igennem tre udfordringer. Hvis vi vinder dem alle, så vil du lige fortælle os, hvordan. Okay. Nu er det hvad? Det er en aftale her. Det er en banan. Okay, så hvad skal vi? Er det banan? Men det er det. Jeg kan ikke engang ramme dig.
Club Penguin again. Club Penguin again, Daniel. Die skide fucking tandbørstluder, man. Cake, man. Sofie, send lige Hjalte ind. Hvad er der? Det er tandbørstluderne, de er på den igen. Og jeg kan se, jeg kan ikke finde ud af det, jeg har brug for hjælp. Men de er resurfaced. Det var det eneste chance for at stoppe dem. Vi har ikke kunnet stoppe dem siden 1978, mand. Det var din første case, mand. Og vi arbejder på dem sammen. Fuck, man! Der må være et eller andet, jeg havde. Vi kan bruge. Idéhistorie! Det her har været en god dag. Er det her 53 eller 54? 54. Det er fordi, der står 12. Åh, vi går forkert! Fuck dig, man! Nå, var det det? Jeg er virkelig bange. Michaels kælder er meget uhyggelig. Hvis min familie ser mig, så please send hjælp, ellers kommer I ikke til at se mig igen. Michael bliver betalt af rige mennesker, så de frit kan voldtage mig, mens han tjener alle pengene. Please, please, please send hjælp. Følg med i næste afsnit.